Nu er det Ibrahims tur. Jeg er lige ved ud at køre. Så løber vi efter Ibrahim. Og snart så skal jeg til at begynde at filme med GoPro. Ja, han prøver lige at lave hen til Steffens hus og tilbage igennem må du. Og så er det Christians tur. Han skulle bare lige øve sig. Jeg skal bare sige noget til jer på YouTube-kanal. Christian har stoppet med at lave musik på. Det ved jeg. Jeg skal se en video, hvor Christian bliver flækket af en René's sæt. Jeg ved ikke, om han ikke gider, men måske. Så husk at like og alt det der med video. Så kommer han nemlig på det. Jeg skal nok få ham på det. Hej. Og så tilbage, Ibrahim. Okay, du må køre helt derhen til. Og så er det tilbage. Og så tilbage. Ja, jeg kører stadigvæk på det her. Husk at skrive ned i kommentaren, hvem I synes, der er god af Gabriel og Ibrahim. Indtil videre, så synes jeg, det er Gabriel, for han kører hurtigst. Men Ibrahim, han laver også en sag skille sammen her. Det gør Gabriel til os. Der lugter her nu. Nå, nu skal jeg tilbage. Og det kan godt være, at jeg lige går lidt. For jeg har nemlig tænkt mig at lave mange videoer. Kan I se nogle unger dernede, der prøver på at skrue damer i går? Det er Christian. Kan I se ham? Ja, det er ham. Nå, vi kører igen. Den er længere end Gabriels video. Det er også fordi, han har kørt hurtigt som Gabriel. Så kommer vi ikke lige så hurtigt tilbage. Han kører hurtigere end bip bip, Gabriel gør. Nej, Gabriel han er hurtigere end bip bip. Det er fordi, han har lært at styre det. Christian! Din tur!